har det sådan, at jeg leder jo lidt efter en dejlig pige, ja, som ligesom mig kan matche mig lidt, fordi så jeg er smart i tøjet, og jeg er sexet, og jeg har en rigtig dejlig krop, og jeg har mange frække fantasier. Det har jeg. Og så der kunne ikke nytte noget, at du ikke lige er med på noget. Det er sådan noget tøj, som jeg synes er spændende, og jeg læser også om tøj. Ja, og så ser jeg jo, så ser jeg film. Danske film kan jeg godt lide. Sådan nogle rigtig gode danske film med nogen, man kender. Ja, og der er mange gode, og det er forkert, jeg kan godt lide dokumentarfilm. Ja, og det hvor du synes, ja, alle hyrer, det er noget om Rødskole. Og det er også spændende, for det kan man lære noget af det. Det skulle være i Filmkanalen, som jeg også godt kan lide at se på fjernsynet. Og så det, hvis jeg ikke lige har nogle nye DVD-film, jeg lige kan se, ja, så kan jeg bare, det skulle være. Det gør jeg. Men hvis, altså, men er du også sådan en fræk en ligesom mig, så synes jeg, at du skulle finde mig en ved. Jo, ja, det synes jeg. Ja, men at du kan tænke, at det er jo mandfolk det hele. Det er bare, jeg venter på dig. Ja.